Jeg har fået nogle spørgsmål fra Pipaluk Books fra Bjørk, og det vil jeg rigtig gerne svare på. Det første spørgsmål, som Bjørk gerne vil have svar på, er, hvorfor skriver jeg historiske romaner? Og det er et godt spørgsmål. Vi skal tilbage til 2009, hvor jeg blev opmærksom på, at min farfar har skrevet dagbog under 1. verdenskrig. Han var sønderjyde og derfor tvunget til at kæmpe for tyskerne, fordi at du måske kan huske, at i 1864 der mistede Danmark et stykke land, noget af Sønderjylland, til Tyskland, og det fik vi tilbage under genforeningen i 1920. Men 1. verdenskrig var jo i 1914, så det var altså nogle 100 år gamle dagbøger og andet materiale, jeg fandt. Og det var simpelthen så tydeligt at se, at det skulle bruges. Altså jeg kunne slet ikke forestille mig, at det ikke skulle bruges. Og det var egentlig det, der gav mig ideen til at skrive en historisk roman, baseret på min farfars dagbøger. Men det var også vigtigt for mig at sige, at det var en roman og ikke en biografi, da man får nogle andre frihedsgrader, og man også har mulighed for at bruge sin fantasi. Så det var egentlig sådan, det startede. Ja, og så har jeg jo så nu udgivet i alt 4 historiske romaner, og er ved at lægge hånden på en 5. Og de handler alle sammen om Sønderjylland. Og det er fordi, at jo mere man begynder at kigge på Sønderjyllands historie, i hvert fald for mit vedkommende, jo mere fascineret bliver man af Sønderjylland. Så derfor har jeg egentlig fortsat der. Bjørk spørger mig også, hvordan får jeg inspiration? Ja, det får jeg på mange måder. Altså, det siger sig selv, når man laver historiske romaner, så skal man altså researche meget. Så jeg er Roskilde Biblioteks bedste kunde, tror jeg roligt vi kan sige. Jeg har altid en kæmpe stak bøger på skrivebordet. Derudover laver jeg meget research også på nettet. Der ligger jo alt muligt godt, man kan bruge. Men for at være min første bog tro, så synes jeg, at virkelige hændelser og rigtige historier er spændende i sig selv. Så derfor, hvis jeg overhovedet kan komme i nærheden af noget virkelighedstro, noget der er sket i virkeligheden, små spændende anekdoter fra det virkelige liv, ja, så vil jeg meget gerne gøre det. Så jeg er meget heldig, at der er mange læsere, der skriver til mig. Det opfordrer jeg dem også til i slutningen af mine bøger, og det er så heldigt, at folk gør. Det er jeg rigtig glad for. Og på den måde er der faktisk også en hel del, der har skrevet til mig, at de kender nogen, som måske kan hjælpe. Og på den måde har jeg haft lejlighed til at besøge en 92-årig gammel frihedskæmper. Det var rigtig spændende og meget inspirerende. Jeg kom tilbage med nogle gode historier, som jeg kunne flette ind i de romaner, jeg har skrevet, som omhandler 2. verdenskrig. Jeg har også min seneste roman, som hedder Frihed og ære. Der er vi meget inde på militær, og da jeg altid prøver at gøre mit yderste for, at en bog bliver så virkelighedstro som muligt og afspejler den tid, vi er i det her tilfælde 2. verdenskrig og meget militæret, så har jeg haft 2 militære eksperter til at stå inden for jargonen og hvad der i øvrigt skete på den tid. Og den ene er Helge Mosman, som er over 80 år gammel og arbejder på museet på Haderslev Kaserne. Og det har været en rigtig stor hjælp, og på en eller anden måde også meget betryggende, at der er nogen, der står inden for det fagspecifikke, i det her tilfælde militæret. Ja, Bjørk, du vil også rigtig gerne vide, hvordan kom jeg i gang med Frihed og ære, den bog, jeg udgav her i efteråret 2016. Ja, det gjorde jeg faktisk også på grund af en læser, som hedder Poul Agertoft. Poul havde en spændende familiebaggrund, i det han var familie med Christian Friis. Christian Friis var en frihedskæmper, en meget vigtig, men ikke så kendt frihedskæmper. Han var en meget hemmelig spion under 2. verdenskrig, og Poul sendte mig
ret meget materiale, som han selv havde researchet sig frem til. Og hans mening var, at jeg kunne lade mig inspirere af det og bruge det, og det var en rigtig pæn tanke. Jeg tror ikke, han havde regnet med, at jeg ville skrive en bog. Men det endte det jo med. Jeg synes simpelthen, at det var så spændende, at jeg måtte grave mere i det. Og det endte med at blive Frihed og Ære, som jeg udgav her i efteråret. Og det er jo også på mange måder noget om Sønderjylland, fordi at Christian Friis, han voksede op i Borg ved Kolding. Og i øvrigt, lige apropos research, Bjørk, så kan jeg sige, at lokalhistoriske arkiver, rigsarkiver osv. er også en stor kilde i forbindelse med min research. Men tak for interessen og spørgsmålene. Kom endelig igen en anden gang, og så ønsker jeg bare jer god læselyst og god dag.